I dag vil vi vise, hvordan man monterer afløb og pungvandlås på en håndvask. Afløbet sidder enten i væggen eller i gulvet, og i denne video vil vi fokusere på en installation med afløb i væggen. Vi skal igennem følgende 3 trin. Først skal pungvandlåsen monteres, så skal afstanden mellem væg og pungvandlås udmåles, og afgangsrøret skæres til, og til sidst samles pungvandlåsen og afgangsrøret. Det eneste du skal bruge er et målebånd og en nedstryger. Håndvaske og pungvandlåse i badeværelser er som standard udstyret med et 5/4 tommer gevind, så de passer sammen. Pungvandlåsen skrues op på gevindet ved hjælp af omløberen, der sidder fastmonteret på pungvandlåsen. Herefter skal afstanden mellem væg og pungvandlås måles. Husk at lægge et par centimeter ekstra til i hver ende, så afgangsrøret kan nå helt ind i mufferne. Afgangsrøret skæres til med en nedstryger. Inden afgangsrør og pungvandlås samles, skal man skyde vægroset, omløber og konisk nylonring ind over afgangsrøret. Derefter kan pungvandlåsen og afgangsrøret samles ved at spænde omløberen. Afgangsrøret skydes ind i muffen i væggen, samtidig med at pungvandlåsen skubbes op mod gevindet på vasken. Og husk, at der skal ligge en O-ring mellem gevindet på vasken og pungvandlåsen, for at det holder tæt. Når delene sidder rigtigt, som her, spændes omløberen op mod vasken. Og vægrosetten sættes på plads for at dække afløbet i væggen. Hvis afløbet sidder i gulvet i stedet for væggen, skal man i stedet for det lige rør ind i væggen bruge et vinkelt afgangsrør, som kan gå ned i en afløbsmuffe i gulvet. Se flere gør det selv videoer på billigvvs.dk.